Okay, jeg kunne starte med at spørge, hvorfor spiser vi? For at blive mætte. For at blive mætte? Åh, det var et klart svar. For at få energi. Men hvis vi skærer helt ind til benet, så spiser vi fuldstændig rigtigt. Corona ikke energi. Det er jo en af de der, der er årsager til, at økologiske varer er en lille smule dyrere end konventionelle. Top dollar. Vi skal have fat i den sådan cirka her. Hvad betyder fair trade? Retfærdig handel, bliver der sagt. Har vi nu det hele? Og i mad, der er det sådan, at der er en frihed ud over alle grænser. Der er ingen, der kan bestemme noget som helst. Man har. Man er sin egen chef, og alt kan lade sig gøre. Hvis man skal køre herfra til Kalundborg, hvad skal man så bruge? Brændstof, ja. Så det er derfor, vi spiser i primært. Så er der alt det sociale og vores sanser, det hyggelige og måltid hjemme med den rolige familie. Så giver man lidt mere kilo eller literen. Til gengæld kører man også længere på literen. De har meget fin fingerspidsgefühl alle sammen og meget god energi. Men vær venlig at gå til bidet. Der er ikke så meget plads her, men ja. Velbekomme.